Mellem Middelfart og Odense finder du Fjeldsted Kro. Her har vi ligget siden 1976, hvor mine bedsteforældre, Annie og Peter Fransen, købte stedet. I dag driver min far og jeg kroen videre med værdier som personlig service, hjemlig atmosfære og veltilberedt mad. Velkommen til Fjeldsted Kro. Vi har 10 flotte lokaler i alle størrelser til selskab og fest. Vores centrale beliggenhed i landet gør, at vi er et attraktivt konferencested med mulighed for kursister op til 200 personer. Samtidig har vi i de senere år udvidet vores værelseskapacitet, så vi råder over 80 moderne dobbeltværelser til 156 overnattende. Vi har god plads, også omkring kroen, i smukke omgivelser, hvor 10 hektar kan udnyttes til teambuilding, hvilelse i det fri eller blot en gåtur omkring søen samt i skoven. Vi glæder os til at byde velkommen her hos os.